Men jeg vil tale om skabelsen. Skabelsen af vores jord, skabelsen af os mennesker. Og derfor vil jeg gerne begynde med at læse op af Salmernes bog. Salmernes bog, det 19. kapitel, 1-15, det er faktisk hele kapitlet. Himlen fortæller om Guds herlighed. Hvælvingen beretter om hans hænders værk. Dag forkynder det til dag. Nat kun gør det til nat. Du lyder ingen ord, ingen tale, uden at deres røst høres. Deres røst når ud over hele jorden, deres ord til verdens ende. På himlen har han rejst en telt til solen. Den går som en brudgom ud af sit kammer. Den genløber sin bane, glad som en helt. Fra himlens ene ende går den ud og når rundt til den anden, indtil det skjult for dens glø. Herrens lov er fuldkommen. Den styrker sjælen. Herrens vidnesbyrd står fast. Det giver den uerfarne visdom. Herrens forordning er retskaffende. De glæder hjertet. Herrens befaling er ægte. Den giver øjnene glans. Herrens ord er rent. Det består til evig tid. Herrens bud er sandhed. De er alle retfærdige. De er mere kostbare end guld, end det reneste guld i mængde. De er søgende honning, en flyende honning. Din tjenerlade er i vare af dem. Det er stor løn ved at holde dem. Hvem lægger mærke til uforsættelige synder? Rens mig for skjulte synder. Skån også din tjener for de overmodige. Lad dem ikke få magt over mig, da jeg er udagelig og uden skyld i grov overtrædelse. Tag nådig imod min munds ord og mit hjertes tanke. Herre, min klipper og forløser. Mange mennesker har igennem evigheder stillet sig selv det store spørgsmål. Hvor kommer vi fra? Hvor kommer vi mennesker fra? Hvem er vi mennesker egentlig? Hvad skal vi, når vi en dag forlader denne verden, vi er født i? Og det gør vi jo, når vi dør. Mange mennesker har stillet sig selv disse spørgsmål. Og mennesker har i mange år brugt mange millioner, ja milliarder af dollars, på at finde ud af dette spørgsmål. Og man bruger stadigvæk millioner, milliarder af dollars på det spørgsmål. Men vil have, at vi er kommet der os selv. På sådan en tilfældig måde, sådan med et stort brag i himmelrummet, og så videre. At dyr er blevet til mennesker, som vi kender i dag, sådan at menneskene er kommet af dyreriget. Det er da rigtigt, at en del dyr, som vi kender i dag, at de bruger nogle redskaber for at gøre nogle ting, for at få noget at spise. At man bruger en sten for at slå hund på den, hvad den skal have fat i. Det gør øjerne også. Og sådan kunne vi fortsætte. Men det har intet med intelligens at gøre. Det er den måde, de er skabt på. Det er ikke noget, dyrene tænker på. Det er bare noget, de gør. For sådan har de altid gjort det, de er skabt til. Sådan har dyrene altid gjort. Sådan vil de altid gøre. Men vi mennesker faktisk er skabt på en måde, på en anden måde end dyrene. Vi er skabt med intelligens. Det vil sige, at sådan som vi gjorde i begyndelsen, sådan gør vi ikke mere. Mennesket har virkelig ændret sig på, hvordan vi gør tingene. Det er ikke sagt, at vi altid har fundet den rette måde at gøre tingene på, men vi har virkelig ændret på, hvordan vi gør tingene. Førhen, når vi skulle ud og der rejse, der brugte vi benene og gik. Vi fandt også ud af at bygge skibe, så kunne vi sejle, kom lidt længere væk. Til sidst, langt om længere, så opfandt vi en cykel her på jorden, kunne cykle rundt på, kom lidt hurtigere frem. Så opfandt vi jernbanen, så gik det stærkere endnu. Så kom bilerne, og vi kom også til at kunne flyve. Og på den måde kunne mennesker komme endnu længere væk på, helt rundt om jorden. Ja, så gør lidt ud i rummet også.
og vej med opfindelserne, radio, tv, mobiltelefon, internet, og så videre, og så videre. Det har dyrene aldrig fundet på. Aldrig nogensinde. Det har dyrene heller ikke brug for. Så menneskets måde at leve på, og få føden på, er så absolut meget forskelligt fra dyrene. Dyrene er født til at leve sådan, som de gør. Det ændrer sig ikke. Dyrene har fået såkaldte instinkter, men det er ikke intelligens, som vi mennesker bliver skabt med. Så hvordan man egentlig vil kæde dyrene og mennesket sammen, så mennesket kommer fra dyrene, ja, der mangler altså virkelig meget. Der er det fantasien, der virkelig tæller for at komme til den konklusion. Men vi mennesker, i denne verdens videnskab, ønsker at vide, hvornår og hvordan vi mennesker bliver til. Men det skal være uden om Gud. Gud skal slet ikke med i billedet. Og videnskabens resultater bliver derefter. Ingen mennesker, der lever i dag, har oplevet, at det første menneske blev til. Så der er ingen mennesker, der i dag ved, hvordan vi er blevet til. Vi kan gætte os til masser, og i gætværk prøve at få det til at passe sammen. Men det er absolut ingen garanti. Disse ting passer sammen. Der er meget fri fantasi i disse beretninger. Men vi har en, der fortalte os om skabelsen af vores klode. Dens afgrøder og os mennesker, så der passer sammen. Det er himlens Gud, hvor Herre Jesus Kristus. Og derfor vil jeg nu slå op på 1. Mosebog. Første Mosebog, det første kapitel, fra vers 1 af. I begyndelsen skabte Gud i himlen og jorden. Jorden var dengang tomhed og øde, der var mørk og urdybet, og Guds ånd svæver over vandene. Gud sagde, at det skal være lys, og det blev lys. Gud så lys for godt, og Gud skilte lyset fra mørket. Gud kaldte lyset dag, og mørket kaldte han nat. Så blev det aften, og det blev morgen, første dag. Jeg stopper lige her et lidt øjeblik, og nu vi læser om skabelsen. Læg lige mærke til alt det, jeg har haft med her. Det er Gud skabt på en dag. Det står her, så blev det aften, og det blev morgen, første dag. Det er Gud skabt på en dag. Og så siger Gud, det skal være en hvælving i vandene. Det skal skille vandene. Det skete. Gud skabte hvælvingen, som skilte vandet under hvælvingen fra vand over hvælvingen. Gud kaldte hvælvingen himmel. Så blev det aften, det blev morgen anden dag. Det starter en ny dag, når Gud siger sådan til sidst. Alt det første, det er skabt på den dag, Gud taler om. Gud sagde, at vandet under himlen skal samle sig på et sted, og det tørre land kommer til syne, og det skete. Gud kaldte det tørre land jord, og det sted, hvor vandet samler sig, kaldte han hav. Gud så, at det var godt. Gud så, at det var godt. Gud sagde, at jorden skal grønnes, planter, der sætter frø, og alle slags frugttræer, der bærer frugt med kerner, skal være på jorden. Og det skete. Jorden frembragte grønner, alle slags planter, der sætter frø, og alle slags træer, der bærer frugt med kerner. Gud så det jo godt. Så blev det aften, og det blev morgen en tredje dag. Så kommer der altså en tredje dag. Gud skaber mig på en dag, sådan set, når vi tænker over det, og går det godt efter. Det gør han faktisk. Gud sagde, at det skal være lys på himmelvælvingen, til at skille dag fra nat. De skal tjene som tegn til at fastsætte festlige dage og år. Og de skal være lys på himmelvælvingen, til at oplyse jorden. Og det skete. Gud skabte de to store lys, det største til hersk om dagen, det mindste til hersk om natten og stjernerne. Gud satte dem på himmelvælvingen, til at oplyse jorden, til at hersk om dagen og om natten, til at skille lys fra mørke. Gud så det godt, så blev det aften, og det blev morgen. Fjerde dag. Gud nøjes ikke med at skabe dag og nat. Det gjorde han til at begynde med. Han gav også jorden her varme. Han skabte lyset, solen,
til at give varme os. Han har skabt væksten, så skulle også varme til. Gud vidste godt, hvad der skulle i gang, hvad der skulle ske. Han vidste alt sammen. Gud sagde, at vandet skal brimle med levende væsener, og fugle skal flyve over jorden, abrene himmelvingen, og det skete. Gud skabte de store havdyr og alle slags levende væsener, der rører sig og vrimler i vandet, og alle slags vingede fugle. Gud så, det var godt. Gud velsignede dem og sagde, bliv frugtbare, talrige, opfyld vand i havene, og fuglene skal blive talrige på jorden. Så bliver det aften, det bliver morgen, femte dag. Men sådan til lidt over dig, der skifter fra dag til dag, så når Gud faktisk skaber helt værste på en dag, sådan set. Det gør han. Gud sagde, at jorden skal frembringe alle slags levende væsener, kvæg, krybdyr, alle slags vilde dyr, og det skete. Gud skabte alle slags vilde dyr, alle slags kvæg, alle slags krybdyr. Gud så, det var godt. Gud sagde, lad mennesket skabe, lad os skabe mennesket i vort billede, så de ligner os. Nu kommer vi til mennesket, kære venner. Nu kommer vi til mennesket. Gud sagde, lad os skabe mennesker i vort billede, så de ligner os. De skal herske over havets fisk, himlens fugle, kvæg alle de vilde dyr og krybdyr, der kryber på jorden. Gud skabte mennesket i sit billede. I Guds billede skabte han det. Som mand og kvinder skabte han dem. Og Gud velsignede dem og sagde til dem, bliv frugtbare, talrige, opfyld jorden, underlæg jer dem, herske over havets fisk, himlens fugle, alle dyr, der rører sig på jorden. Gud synes, det var godt, det han skabte. Han var godt tilfreds. Tænk over det. Gud sagde, nu giver jeg alle planterne, der sætter frø på hele jorden, og alle træer, der bærer frugt med kerner, dem skal I have til føde. Til alle med kerner, dem skal I have til føde. Til alle de vilde dyr og til alle himlens fugle. Ja, til alt levende, der rører sig på jorden. Giver jeg alle grønne planter som føde. Og det skete. Gud så alt, hvad han havde skabt. Han så, hvor godt det var. Så blev det aften, og det morgen sjette dag. Så læste på himlens, og jorden og hele himlens her fuldendt. På den syvende dag var Gud færdig med det arbejde, han havde udført, og på den syvende dag hvilede han efter alt det arbejde, han havde udført. Gud velsignede den syvende dag og helligede den, for på den dag hvilede han, og efter alt det arbejde, han havde udført, da han skabte, det var himlens og jordens skabelseshistorie. Og så prøv at se lidt nærmere på det. Han har skabt alle afgrøderne. Han har skabt fuglene, fiskene, dyrene og civile. Han har også skabt mennesket. Men han har bare ikke beskrevet, hvordan han har skabt mennesket. Det kommer vi til nu. Og der skiller vi os meget ud fra dyrene. Virkelig meget endda. Vi fortsætter videre. Fortsætter i anden Mosebog. Og det syvende vers. Der formede Gud Herren mennesket af jorden og blæste livsånd i hans næsebor, så mennesket blev et levende væsen. Alle de andre, dyr, fugle, fisk og andre slags pattedyr og sevier, dem har Gud skabt ved at tegne dem, og så brugt ordet. Mennesket brugte han ikke ordet til. Nej, han gjorde noget helt, helt andet. Og derfor er vi noget helt, helt specielt. Skiller os helt ud for dyrene på en hver måde. Jeg står jo her. Han tegner os. Men, hvordan bliver vi levende? Han tegner os, så vi ligner ham. Vi ligner guddommen, men Gud fader også, vi ligner ham. Men hvordan bliver vi levende? Gud blæste ånden ind i næseborene på mennesket, og så blev mennesket levende. Og hvad vil det sige? Dyrene er skabt med ordet og en instinkt for at kan leve. Og det ved dyrene godt. De tænker ikke over, de bruger det bare. Vi mennesker har for Guds intelligens skabt ind i os. Det var hans ånd, der kom ind i vores næsebor. Det var Guds egen karakter. Vi bliver fyldt op med, så på den måde ligner ham, både det ydre og det indre. Det kan man ikke sige om dyrene, kære venner. Det kan man sige om mennesket. Sådan skabte Gud os. Og
vi får bekræftet yderligere af, går om i Salmernes bog, det 8. kapitel, vers 4-10. Det er David, der står ser op imod den sorte nattehimmel. Simpelthen. Og hvad siger han så? Når jeg ser din himmel, dine fingres værk, månen og stjernerne, som du satte det, hvad er det et menneske, at du tænker på det? At du husker på det? Undskyld, at du husker på det? Et menneskebarn, at du tager det af det. Du har gjort det kun lidt ringere end Gud. Med herlighed og ære har du kronet det. Du har gjort det til hersker over dine hænders værk. Alt har du lagt under dets fødder. For og okse i mænd, selv de vilde dyr, himlens fugle og havets fisk, dem som færdes af havens dyr, herre vor herre, hvor herligt er dit navn over hele jorden. Og lad os så gå lidt tilbage igen til vers 6. Du har gjort det kun lidt ringere end Gud. David siger det selv. Vi er ikke Gud, og bliver aldrig Gud. Jeg skal ikke være der, og jeg skal ikke ambition have det om. Men vi er skabt kun lidt ringere end Gud. Ikke os, der lever i dag. Vi er kommet langt ned i rangstigen på grund af synden. Men de mennesker efter skabeværket, de har en højere. Der har synden ikke påtrængt dem så hårdt. Vi er skabt kun lidt ringere end Gud. Så store er vi faktisk. Så tænk på, hvilken plads må ikke Gud har til os, når tiden kommer. Vi bliver genskabt og genfødt på ny. Jeg kan jo sige så meget, ikke at få Bibelen direkte, men for hjælperedskab gennem LG White. Mennesker i dag, på grund af synden, er degraderet så stærkt, vi har cirka omkring 10% tilbage af den intelligens, vi var skabt med. Tænk, når Gud kommer, og vi bliver fremstillet på ny, den vi så ikke kan tænke og kan sige ud til. Men det er, hvad David siger. Som vi kan se, Gud var glad for sit skaberværk. Han glæder sig over det. Og vi er skabt af ham, universets herre og Gud. Han var glad for mennesket, da han skabte os. Han glæder sig over det. Det var det bedste, han har gjort hittil. Altså, vi skulle altså have levet evigt, og ikke som i dag, hvor vi dør på et tidspunkt. Hvad er det så, der er sket for os, siden det gået så galt? Hvad var det, der gik galt? Ja, i dag, der kommer døende hen til os en dag, så er det slut for os i denne verden, vi blev født i. Men behøver det så virkelig at være slut for os, når der kommer det stykket? Lad os se på det. Hvorfor Gud skabte os? Hvad Gud ønsker af os? Hvad var det, der skete for os? Hvad var det, der ramte os? Det ser vi på. Først Mosebog 2, vers 15-17. Ja. Gud har skabt os her på jorden, den tids paradis. Gud i Herren tog mennesker og satte dem i ens have, for at han skulle dyrke og vogte den. Men Gud i Herren gav mennesker den befaling, du må spise alle træer i haven. Men træet til kundskab om godt og ondt, må du ikke spise af, for den dag du spiser af det, skal du dø. Hvad er det, der står? Du må spise alle træerne i haven, alle sammen, undtagen det ene træ der. Hvis du gør det, så skal du dø. Hvad kunne det lille æble dog gøre, eller frugt dog gøre? Hvad kunne det egentlig gøre? Det var et tillidsbrud. Det var tilliden til Gud, det handlede om. Det var en prøve, om vi stod på Gud, eller vi ikke stod på Gud. Det er det, der handlede om. Og det træ var noget specielt.
helt specielt. Eva, hun tog af det træ, for hun kunne ikke lade være. Hun var draget af det, da hun opdagede det. Og det sidste så tog hun af det. Hun blev forledt af djævlen til det. Djævlen var kommet på jorden på det tidspunkt. Og så tog hun af det. Men lad os læse. Fortsæt først på sig bog. Nu er der tre kapitel. Starter vi fra vers 1 af. Slangen var det snedigste af alle de vilde dyr, Gud Herren havde skabt, og den spurgte kvinden, har Gud virkelig sagt, I ikke må spise af træerne i haven? Kvinden svarede slangen, vi må spise af frugten på træerne i haven. Men frugten på det træ, der står midt i haven, har Gud sagt, at vi ikke må spise og ikke røre ved, for ellers skal vi dø. Prøv lige at lade mærke til her, hvordan der slangen bør sig af, som er lige med djævlen. Det skal forklare, hvorfor han er det. Det kommer bagefter. Men det er han. Hvad siger slangen til kvinden? Du skal da ikke dø. Gud må have sagt noget andet. Nej, det siger djævlen ikke. Har Gud virkelig sagt sådan? Og dermed siger den faktisk til kvinden. Er du helt sikker på, at Gud har sagt sådan? Hvad med at høre min version? Hvad med at høre det fra mig af? Og det indgår kvinden faktisk på. Jeg kan godt høre den fra den anden leje også. Hun begynder allerede en samtale med djævlen. Selvom det ikke var planen. Men det gør hun. Og det er det, satan ønsker, at det skal ske. Og så siger kvinden, at vi ikke må spise af og ikke røre ved, for ellers skal vi dø. Men slangen svarede kvinden, vi skal I ikke dø. Men Gud ved, at den dag I spiser der, bliver jeres øjne åbne, så I bliver som Gud, og kan kende godt og ondt. Vi skal I ikke dø. Har sat nu ret, eller har han ikke ret? Ser I, Adam, han blev 930 år, inden han sov hen. Det var mange år efter det her. Rigtig mange år. Så på sin vis havde satan ret. De døde ikke her og nu. Men de drog døden ind i menneskets system. Så selvfølgelig havde satan ikke ret. For døden kom ind i vores system. Det slås vi med den dag i dag. Selvfølgelig havde satan ikke ret. Men det så ud, som om han havde ret. Og det er det snedigste ved satan. Det så ud, som om han havde ret. Men han havde det ikke. Langt fra endda. Og så tænk sig, kvinden får at vide, når I spiser det af, så bliver I som Gud. Vi bliver altså ophøjet til at kan være som Gud. Jamen det er jo fantastisk at tænke på, ikke? Vi kan blive som Gud. Hvem vil ikke gerne være det? Det ville satan jo også i sin tid. Få os mennesker til at tro på, at vi kan blive som Gud. Det er jo fantastisk. Så Eva tog et æble og spiste det. Og en mand, som ikke var så langt væk, fik også et æble og spiste det af. Der åbnede deres øjne, for der skete der noget ret hurtigt. Der åbnede deres øjne, og de opdagede, at de var nøgne. Derfor syede de finblade sammen og bandt dem om livet. Ved aftenstid hørte de Gud. Herren går rundt i haven, der gemte Adam og hans kvinder sig for Herren mellem havens træer. Gud, Herren, kaldte på Adam. Hvor er du? Og han svarede, jeg hørte dig i haven og blev bange, fordi jeg er nøgen, og så gemte jeg mig. Han spurgte ham, hvem har fortalt dig, at du er nøgen? Hvem har fortalt dig det? Har du spist et træ, jeg forbød dig at spise af?
Nu stopper vi lige lidt. Vi siger, at Gud er alt vidende, og han ved alting på forhånd. Vidste Gud ikke godt, at Adam havde gemt sig? Vidste han ikke godt det i forvejen? Vidste han ikke godt i forvejen, hvad de egentlig havde gjort? Jo, det vidste Gud alt om. Men han skulle have dem selv til at kende det og afsløre sig selv. Det skulle han faktisk. Derfor spurgte Gud sådan, Gud Herren sådan. Derfor. Har du spist det træ, jeg forbød dig at spise af dem? Svarede kvinden, du satte hos mig, gav mig et træ, og så spiste jeg. Gud spurgte nu så kvinden, hvad er det, du har gjort? Hun svarede, slangen forleder mig til at spise. Da sagde Gud Herren til slangen, fordi du har gjort det, der skal du være forbandet. Blandt alt kvæg og blandt alle vilde dyr, og på din buk skal du krybe, støv skal du æde alle dine dage. Så stopper jeg her. Prøv at se, hvad de begynder på nu. De har spist det træ der. Begge parter. Er der nogen af dem, der påtager sig et ansvar på noget tidspunkt? Svaret er nej. Det vil de ikke. Det var kvinden, du satte hos mig, det forledte mig. Nej, kvinde. Det var slangen, du satte hos mig, det forledte mig, og så videre. Og ved I hvad, kære venner? Det slås vi med den dag i dag, der er ingen, der vil tage et ansvar. Alle kaster ansvaret fra sig. Det er stadig evig slåskamp, vi har den dag i dag gennem menneskeheden. Vi kaster ansvaret fra os. Det gjorde man allerede dengang, man kaster ansvaret fra os. Så har vi heldigvis en ansvarlig Gud. Meget, meget ansvarlig og kærlig Gud. For hvad siger han egentlig? Skylden er ikke min. Det er jeres egen skyld. Men jeg påtager mig skylden. Jeg tager skylden på mig. Det siger i vers 15, jeg sætter fjendskab mellem dig og kvinden, mellem dit afkom og hendes. Hendes afkom skal knuse i dit hoved, og du skal bide hendes afkom i hælen. Igennem hende skal der komme et afkom, som tager sig af dig, og vil klare dig til hver en tid, og vil knuse dig. Sådan vil gå. Dermed tager Gud sig af sagen, selvom det er os mennesker selv, der har den. Og alle besværlighederne, vi er rent ind i siden, de er kommet med alt det der. For livet skulle være helt anderledes at leve for vores vedkommende. Helt anderledes. For det kvinden sagde han, jeg vil gøre dig et svangerskab, plads og pinefuldt. I smerte skal du føre børn, du skal begære din mand, og han skal herske over dig. Og til Adam sagde han, fordi du lyttede til din kvinde og spiste det træ, jeg forbød at spise af, skal ære jord med forbanden. For din skyld med møje skal du skære for føden alle dine dage. Tørn og tissel på jorden skal spire frem til dig, og du skal leve af markens planter. I dit ansigt sved skal du spise dit brød, inden du vender tilbage til jorden, for den er du taget. Af jord er du, og til jord skal du blive. Og til sidst. Til allersidst i hele beretningen. Hvad sker der så for os? Synden har indtaget mennesket. Nu er mennesket ikke syndfri længere. Mennesket er dybt syndigt. Meget dybt syndigt. Hvad siger Gud så? Hvis han lader dem blive der, hvor de er, så er livets træ der, hvor de kan få evigt liv. Inklusive synden. Står her i vers 24. Han gjorde mennesket ud. Øst for ens have anbragte han keruberne og det lynende flammesvær til at vogte vejen til livets træ. Mennesket må gerne blive der, men det kunne det ikke længere. De er selv ødelagte. Har vi nødt til at jage mennesket ud? Ud fra Guds velsignelse, ud til synden. Har været tvunget til det. For fredens skyld, for frelsens skyld. Det var en valg. Det var ikke noget Gud ønskede. Har været nødt til at gøre det.
Ellers var hele hans plan faldt ned. Totalt. Derfor gjorde han det. Ja. Hvad vil menneske, hvad vil Gud egentlig mod mennesker? Hvad vil han egentlig? Han vil noget meget fornemt for os. Ja, han vil. Vi går lige tilbage til 1. Mose. Bare vers 28 igen. Bare vers 28 i 1. Mosebog. Og Gud vil sige dem og sige til dem, bliv frugtbare og talrige. Opfyld jorden. Underlæg jer dem. Hersk over havets fisk, himlens fugle og alle dyr, der rører sig på jorden. Vi skulle have vogtet og forvaltet Guds skaberværk. Det hele og det alt sammen. Vi skulle passe blomsterne og planterne. Vi skulle være der og sørge for dyrene. Og dyrene på det tidspunkt, det kom ind på os senere, der var der fredelige dyr, de gjorde os intet. Absolut intet. Og Gud vil have sørget for os. Alt sørget for os på alting. Og ikke som det er sket i dag, hvor alting går op i, at vi kun tænker på os selv og udnytter hinanden. Ja, vi slår hinanden ihjel i krige, og vi synes, at dette er nødvendigt. Det er jo forfærdeligt at tænke på, at vi gør sådan noget. Det er synd, der også er til alt dette. Fordi, da vi var svage et øjeblik, fik det så store konsekvenser for os. Men Gud greb jo ind. For lige efter syndefaldet, der lovede han jo som frelser. Det kom vi ind på i næste ombæring. Lad os bede. Vor himmelske far, vi takker og priser for dit skaberværk. Vi takker fordi, at vi ikke løb op til det, vi skulle gøre, at du ikke har slået hånden af os, men du tager det stadig af os, når vi selv gerne vil have hele vores hjerte her. Det takker og priser vi dig for. Og derfor er det også, det er så vigtigt for os her, at vi forkynder dig budskab over hele verden, også her og her. Hvor alle kan se dit lys, og kan se, hvem de skal vælge for at holde fast i livet. Velsign alle de mennesker, du når i dag her. Må det være mennesker, som måske ikke har hørt om dig, men som begynder at have hørt ord om dig, og kan se, at det er dig, de skal søge, det er dig, de skal høre nærmere om. Velsign alle de unge mennesker, må de drages dig her, i stedet for denne verdens forfærdelighed. Må de drages dig i stedet for her, og sige ja til dig, og komme hjem til dit liv her. Velsign os alle her. Må vi også i dag lægge vores liv i din varetægt. I Jesu dyrebare navn. Amen.